stille. Lige så stille. Ja. Den står en, Linus. Det kan være, du skal løfte ned på bremsen. Det ved jeg ikke, Hvad ved jeg? Hold her fast. Det er en stærk en. Det er stille en af dem. Det er en stærk. Ja. Det er med at have kræfter, det der, var. Vi går lige lidt fremad. Kom. Så. Ja, lige stille ind, ja. Den er her herovre nu. Prøv at se herovre. Vi tager lige herovre. Lige stille. Der er en prop, der ligger lige der. Forward. Så. Ja. Nu svømmer den tilbage. Benny. Den bare bliver stående op på land. Så Anders han går ned. Ja, så skal jeg nok tage. Klar. Lige stille. Så Emil, så pas på, skal vi se. Kom så. Lige så stille. Ja, vi har en fisk. Er du klar? Den er kæmpe, den her, den er. Hold da. Den er kæmpe. Nej! Det var noget pis. Den sprang snoren. Det var tæt på. Sprang den. Ja. Wow. Det er en fisk regnorm. Ja. Godt. Ikke godt, vi havde den behov, ikke også? Vi skal have en ny krog på. Vi fanger en ny. Ej. Og nu går jeg herhen og fisker. Altså. Film med. Ja. Altså. Så meget arbejde. Og så sprang den bare af, ikke også?